Hej, jeg hedder Helle Markenhauer, og jeg laver japansk akupunktur. Jeg arbejder med smerter og med udfordringer i kroppen. Så hvis du har ondt i din nakke, eller hvis du har ondt i skuldrene, det kan også være, at du har ondt i din lænd, så kan jeg tilbyde dig en anderledes blid og effektiv metode, uden brug af nåle. Til formålet, der bruger jeg sådan en lille sølvnål. Jeg laver en diagnose ved at mærke dig på maven, og jeg mærker dig på din arme, og jeg mærker på dine ben, og jeg tager din puls. Og det gør jeg simpelthen for at mærke organernes tilstand. Det giver mig et samlet billede af, hvordan jeg skal behandle. Og så er det, at den her kommer i spil igen, den lille sølvnål. Så bruger jeg den. Husk, at hvis du vil ind til mig og behandles, så kan du aktivere din sundhedsforsikring, eller du kan bruge Danmark, Sygesikring Danmark. Jeg glæder mig til at se dig.